Morten Fur, du er leder af Lyko-Care i Danmark. I kalder jeres produkter for koncentreret mad og ikke kosttilskud som så mange andre. Hvordan kan det være? Jamen, kosttilskud er jo noget, myndighederne vælger at kalde de her type produkter, for at de ligesom kan kategorisere dem og ligesom lave noget lovgivning omkring dem. Men vores produkter i Lyko-Care, det er netop koncentreret mad, fordi vi tager de gode, sunde råvarer, som vi ved, at der gør en forskel, og dem koncentrerer vi så og blander sammen, så de hjælper os. Lycopene, jamen det består faktisk af det, der hedder tomat, 80% tomat, som vi har koncentreret. Det vil sige, at vi har varmebehandlet nogle tomater, fordi så kommer de gode stoffer nemlig frem, det der hedder Lycopene. Og Lycopene, det er noget, som alle mænd over 40 år bør tage hver eneste dag. Den er så puttet sammen med 20% broccoli, og den der synergieffekt, der er ved at have både tomat og broccoli, det er det, der gør, at den går ind og virker i kroppen hurtigt. Er det så det eneste, I har, eller er der også andre ting? Det er absolut ikke det eneste produkt, vi har. Vi har faktisk sådan 18 produkter af det hele, men der er nogle stykker, jeg gerne vil fremhæve, og det er blandt andet sulforafan. Og det er et produkt, som er specielt er til kvinder og udviklet til kvinder. Og sulforafan, det består mest af broccoli, men så med en lille knæk af tomat i, og det er igen for at få den her, synergieffekt, så det virker, og biooptageligheden i kroppen er langt, langt bedre. Det næste produkt, jeg vil fremhæve, det er vores Detox. Og Detox, det er en udrensning af leveren og nyrerne. Og det er et produkt, som man kun bør tage 8 uger ad gangen, og så holder man en pause på 2-3 måneder, før man skal tage det igen. Og så har vi et produkt, som er, og der vil jeg jo gerne fremhæve det norske i det, fordi Fukoiden, det er en norsk blæretang, og det er jo en af Sverre Påskes stoltheder. Det er virkelig en tangprodukt, som man jo ved, at har gjort en forskel for mennesker i årtusinder. Men nu er den ligesom blevet genopdaget igen, og man har fundet ud af, hvad det er for et stof, der virker i blæretang. Man har altid vidst, at tangprodukter, de virker, men man har ikke rigtig vidst, hvad det var, der virkede i dem. Og det har man fundet ud af inden for de sidste årene her. Og det er altså det stof, der hedder Fukoiden, der er normalt eller naturligt i tang. Og det kan give blandt andet også en slankende effekt, hvis man spiser nogle flere af de her om dagen. Så der er rigtig, rigtig mange gode forbindelser i det. Og den sidste, jeg vil nævne, det er vores prostata-produkt. Og prostata, det er jo altså for mænd, der er godt oppe i alderen. Og det er et produkt, der simpelthen gør, at har du problemer eventuelt med, at du skal op flere gange om natten, så prøv prostata, fordi at den går simpelthen ind og styrker den forstørrede prostata, så den får det bedre. Men altså det her med, at det er kosttilskud eller koncentreret mad, hvad er de her ting, du har nævnt, så er det så ikke kosttilskud? Jamen det er det jo i myndighedernes regi, så er det kosttilskud, og vi skal kalde det kosttilskud. Vi skal skrive uden på vores produkter, sådan er lovgivningen i Danmark. Der skal stå kosttilskud på, selvom det er koncentreret mad. Så det er ganske enkelt en lovgivningsspørgsmål.